Jeg elsker jo nok det der med, når jeg er ude blandt de andre unge mennesker, at så er jeg jo en del af de unge. Så er der jo ikke nogen, der ser mig som en syg person. Der er jeg en helt normal person. Altså, så at sygdommen bliver lidt nogle gange skubbet bagved, kan man sige. Ikke fordi jeg tænker synderligt meget over den i hverdagen, men det er jo meget rart at være ude og være ung og dum, ligesom alle andre unge mennesker. Jeg tror, at følelsen af at være anderledes og blive begrænset, den kom først i gymnasiet. I folkeskolen kunne jeg godt føle mig anderledes, men det handlede mere om, at der ikke rigtig var nogen som mig at spejle sig i. I gymnasiet blev det mere tydeligt, at jeg var anderledes, og der følte jeg måske også en begrænsning i forhold til at gå til fester og drikke alkohol. Og blive mere bevidst om min sygdom på en ny måde. Jeg tror, jeg blev mere bevidst om, hvad for nogle konsekvenser der kan være. Jeg blev jo lidt teenage-rebel, som man jo nok gør som teenager. Det tænker jeg, det er meget normalt, og det er ligegyldigt, om du har en sygdom eller nej. Ulempen ved, at vi har en sygdom, det er jo så bare lige, at konsekvensen nok nogle gange bliver lidt større. Da vi begyndte at feste og være meget mere sammen med vennerne, som man nu gør, når man bliver teenager, så begyndte jeg så også at falde i, hvor meget jeg rent faktisk fokuserede på min behandling, og fik ikke taget min behandling ordentligt. Altså nogle af de dummeste ting, jeg har gjort i forhold til CF, det var jo, at jeg valgte at gå i en hel måned, gå og hoste og bare fik det dårligere og dårligere, og jeg så endte jeg med at blive indlagt, og jeg havde simpelthen præsteret, fordi jeg jo har mistet appetitten, så havde jeg tabt mig 7 kilo på en måned og havde fået en lungebetændelse, så det var jo lige 14 dages IV-kur og så 2-3 dages indlæggelse op på sygehuset. Mine kammerater, de sagde til mig, at jeg skulle tage mig sammen jo. De holder af mig, som man nu gør, når det er en af ens bedste venner. De var bekymrede for mig, og de ønsker mig jo alt det bedste. Det er jo klart. Det betyder alt i verden for mig. Jeg har nogle venner, der passer på mig. Og samtidig også, at vi er så gode venner, at de godt kan hanke op i en, når man har brug for et kærligt spark i røven. Vi kan have det skide sjovt, og vi kan seriøst snakke med nogen, der er lidt mere jævnaldrende. Det tror jeg også er godt for mange mennesker. I stedet for, at det bare er ens dumme forældre hele tiden. Bevidstheden om, at jeg måske ikke ville blive så gammel, den bekymring fyldte enormt meget i gymnasiet. Og der var nogle ting, jeg ligesom skulle nå, inden jeg så blev 45. Så skulle jeg gerne have en mand og et hus og nogle børn, og helst inden jeg var 30. Se dem vokse op og kunne være den mor, man gerne ville være. Så det begyndte at fylde meget, men også bare frygt begyndte ligesom sådan at overtage mine tanker. Og bremsede mig måske mere, end det gjorde, at jeg sådan begyndte at tænke, at hver dag skal leve, som om det er den sidste. Så tror jeg bare, jeg gik og bekymrede mig, i stedet for egentlig at leve. Jeg tror, for at give slip på livsstressen, der var jeg nødt til igen at gøre mig nogle sådan forskellige erfaringer. Jeg havde sat tingene meget i skema og meget i kasser, da jeg blev færdig med gymnasiet. Og efter det første år efter mit gymnasie, der søgte jeg også ind på en uddannelse. Tænkte, det er så her, jeg skal gå de næste 5 år, og så får jeg den uddannelse, og så skal jeg have et arbejde. Men efter et halvt år på den videregående uddannelse, der synes jeg alligevel ikke, det var noget for mig, og så droppede jeg ud. Og det var en meget svær beslutning, men jeg tror, at det at tage den beslutning og ligesom være okay med det, det gjorde, at det ligesom på sigt blev nemmere at give lidt slip på, at det hele skal køre efter det skema, jeg har lagt for mig selv. Men det var sådan ligesom startskuddet til, at jeg var nødt til at prøve at lægge det lidt væk, fordi man kan ikke planlægge sig ud af alt. Når jeg har datet, har jeg ventet på, at det er dem, der spørger ind, hvis de har set mig tage medicin, tage piller, inden jeg spiser mad. Jeg har bare gjort det, og hvis vedkommende så har haft lyst til at spørge ind til det, så har jeg svaret. Men hvis ikke, så har jeg også lidt ladet den ligge. Så jeg har heldigvis meget gode erfaringer med, at folk har accepteret det og bare har været nysgerrige. Jeg tror, at det største har mere været sådan, om er jeg okay? Og hvor syg, kan man sige, er jeg. Og der har jeg måtte sige, at jeg har det jo egentlig fint og lever et meget almindeligt liv. Og det tror jeg, sådan, når folk hører det, så er det lidt bedre. Altså, så kan man bedre forholde sig til det. – 21-årig Emil er jo
blevet markant bedre til at passe på sig selv og sin sygdom, og er blevet markant bedre til at reagere på de signaler, min krop giver mig. Vi kender jo vores kroppe, når vi har den sygdom her. Det gør vi jo. Vi lærer den jo at kende ind og ud. Så jeg er blevet markant bedre til at styre min medicin og huske at få taget den. Det nye medicin har jo betydet mere frihed i forhold til, at nu kan jeg være lidt mere spontan, end jeg var førhen i tiden. Altså, så hvis vi får et eller andet lyst til et eller andet, så kan vi da bare gøre det. Altså, mere bekymret er jeg heller ikke over det længere. Da jeg skiftede uddannelse til pædagogstudiet, der spurgte lærerne mig, om jeg så skulle være med måske sådan voksne. Og der vidste jeg med det samme, at jeg hellere ville være med børnene. Det går godt med at være pædagog i en vuggestue. Jeg har været der i 1,5 år, og jeg har ikke flere sygedage end andre. Så på den måde tror jeg egentlig, at jeg har kunne bevise over for mig selv, og måske også over for nogle af lærerne, at det godt kunne lade sig gøre at blive pædagog, også i en vuggestue. Jeg har et helt normalt liv lige pludselig. Det er jo meget lækkert. Jeg kan gå på arbejde, jeg kan gå i byen, som jeg har lyst til. Jeg dyrker sport, som jeg har lyst til. Jeg har et helt normalt liv på bølgelængde med alle andre, synes jeg.